Det lyder også, som om du altid har kendt til dine egne grænser, og det er jo en, det er jo for mange af os faktisk en ret svær ting, fordi nogle af os kommer til at grænseoverskride vores grænser, før vi lærer dem at kende. Præcis. Men ikke med det sagt. Altså, jeg har også overskredet nogle grænser, som har været altså, både med venner og veninder, men også i forhold, hvor der virkelig er nogle grænser. Jeg har fået overskredet helt vanvittigt, som jeg slet ikke har kunne stå inden for efterfølgende, og som jeg stadigvæk døjer med i dag, fordi jeg ikke ved, hvordan, hvad man skal gøre af det. Fordi sådan, det er så svært, når man får overskredet en grænse, og sådan vide, hvordan man skal komme videre med den, fordi sådan, man føler bare, at sådan, der er bare nogen, der har sådan, trådt så meget på dig, og sådan, bare udnyttet sådan, din tillid på en eller anden måde. Det er så svært at forstå, hvordan der skal være, kunne være nogen andre, der skal kunne gå ind og sådan, sige, hey, det her det gør jeg ikke imod dig-agtigt. Det er derfor, kærlighed det er bare sådan en sygt latterlig ting, fordi det er så fucking nice, når man finder en, der bare er mega god. Men man kan også finde en, man tror er mega god, og så fucker de bare ens liv fuldstændig op. Altså virkelig. Og man kan ikke spole tiden tilbage, den skal heller ikke spoles tilbage, fordi den erfaring gør også en klogere, og det kan man tage med sig fremadrettet. Men når man nu står der og føler sig grænseoverskredet, og der er nogen, der måske har misbrugt ens tillid og sådan noget, hvad er det for nogle følelser, som du har oplevet, der sådan kommer op til overfladen?